Noget af det fedeste ved at rejse rundt i verden, det er at komme ud og opleve nye kulturer, og da vi sad og undersøgte, hvad vi skulle lave her i Indien, så fandt vi noget, der var så mærkeligt, at det skulle vi bare ud og se. Der er åbenbart en rottegud her i Indien, som har et rottetempel med tusindvis af hellige rotter, som render rundt, fordi de tror, det er mennesker, som er blevet genfødt som rotter. Altså, hvad foregår der lige oppe i hovedet på folk, som tror på det? Problemet var bare, at det lå midt ude i ingenting. Og det var stort set umuligt at komme til. Men vi skulle se de rotter koste, hvad det koste ville. Så nu står vi her på en togstation i New Delhi. Og er klar til at sige ombord på et meget gammelt, cool tog. Som vi skal køre med hele natten. Det er verdens længste lyt. Kan du godt løfte den der? Selvfølgelig kan jeg det. Det er de mest uoverskuelige togbilletter nogensinde. Prøv at se her. Der står 10.000 ting her på sæde 13, 14 eller 22, 23. Det ved jeg ikke. Nå, det er alderen. Det er A1. Lad os lige se, om der på den derovre står A2. Det er for højt, det herovre. Det er AC først. Ja, det er første klasse derovre. Det gider vi ikke, fordi det er vi for gode til. Der tager vi altså bistandsklassen nede bagved. A1. Thank you. Det er den her, mamma. Ti så stille. De første... De første, der går ind, kommer til. Er det ikke provokerende? Jo, det tror jeg nok engang, det er. Nu får I bare aldrig at vide, hvad jeg har sagt. Sidder du fast? Ja, det gør jeg. Jeg har taget for meget bagage med. Det er varmt, mand. Vi har over- og nederhøjde. Hello. Hey. Hello. Spændende. Skal vi høre om, hvem der sover øverst? Sten, saks, papir. Nu! Yes! Det gør jeg. Så må jeg vælge. Fordi jeg vil nemlig gerne sove øverst. Nej, det vil jeg faktisk også gerne. Jeg vil ikke lige se, om den her er optaget. Tror du ikke, den er det? Da vi skulle booke i går, der betalte vi lidt overpris. Vi betalte lidt under bordet for at få lov til at komme med tog, på grund af, at det var allerede var fyldt. Og det er faktisk en sand historie. I'm Jonas. Nice to meet you. Kasper. Og der er aircondition. Der er aircondition over det hele. Og det rimler med folk herinde. Det er ligesom Silly in Twin. 8 timer i det her tog her. Hele natten. Prøv lige se, hvad der er inde i den der. Det er sgu da sjovt, man får det i sådan en gammel pose. Det er da et tykt lagen. Der er to. Altså, jeg tror ikke, I forstår, hvor meget gas der er i sådan en her. Jeg kan love jer for, at de er kolde. Oh, that's a long journey. Nice to meet you. Vi har allerede fået venner på toget. Det er godt, man skal have venner. Are we also friends? We are the friends. Nice. Great, great, great. Nu har vi to venner. What about the red temples? Is it nice there? Very much. I go very often. Oh, okay. Yes. Can you touch the rats? Yes, but that you can take them in your palm and you can play. Wow, have you done that? Yeah, many times. Do you then wish to be a rat after? I don't mind if I become a rat after. Det er altså en voksen mand, der sidder og siger, at han håber på at blive genfødt som rotte. Så har man hørt det med. I wouldn't care. It would be nice if I was a rat afterlife. Noget meget, meget andet sjovt, det er, at man skulle tro, at de her senge her, de var personligt lavet til indere. For prøv lige at overveje det her. Den er altså ikke lavet til europæere, det siger jeg bare. Og jeg er i forvejen ikke særlig høj. Okay, folk de tror faktisk, jeg er ekstremt lav, men jeg har faktisk 1,84 høj. Det siger mit pas. Det passer ikke. Så ruller vi. Vi snegler os afsted. Om 8 timer er vi frem, og mine øjne de trænger ud, og vi bare til at lukke kassen, mand. Ja, det med den her fart her, vi snegler os afsted hele vejen. Jeg bliver nødt til at røde den her seng her alligevel. Den er simpelthen så ulækker. Den er fuldstændig klistrende. Jeg elsker Indien. Men deres hygiejne. Hvad for satan, så får man hjælp af en inder. Nice. Like this. Ej, det er smart. Altså, er det din hovedbud, eller hvad? Ej, mamma, så får jeg sgu da hold i nakken. Mit hoved, der ligger her, så jeg næsten falder ud over. Fordi jeg ved, at de har lange fingre, også når vi lige har snakket med. Jeg er i hvert fald ikke god til at stole på nogen. Altså, Palo, han skal selvfølgelig lige ødelægge den gode stemning. Endelig har vi fundet nogle flinke ændere. Indtil videre, mamma. Du ved ikke, om de er ude efter dine penge. Hvad fanden laver de hårde mit? Der kommer ikke nogen her, så jeg tror faktisk lige, at jeg laver en deroppe også. Pretty woman. Do you know that song? No, I don't. Yeah. Pretty woman. Så er der seng. Pretty woman. Hello. Bye for night. Namaste. Good night. See you in the morning. See you. Jeg beholder sgu den her på hele landet. Det kan jeg godt love dig for. Jeg mister den ikke af syn, den her. Jeg vil beholde den her på hele tiden. If I do like this now, then in 10 minutes I will sleep. You can contact me the next 10 minutes. After that, I'm not going to answer you. I'm gonna start right now. What is this smell? Is it food? Nothing. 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 It's nothing. Skal I lige se noget fedt? Højteknologisk tog det her. Og Pedro kan er i gang med at overtale ham nede, når han skal tage til Kenya. Only if I should stay for a few months. Okay, han er i gang med at tale ham fra at bo i Kenya. Rettelse. Like we were there for one month. Actually, we had an Indian haircut in Kenya. Indian haircut in Kenya? Yeah, Indian massage.
I thought I should die. Maybe hot to coach. Lidt irriterende, bare lidt irriterende, at der er lys tændt herinde. Må, men du kan ikke lægge sådan der med dine fødder, det stikker ud over. Det kan jeg sgu da ikke gøre for. Det mener jeg dybt seriøst. Paddle kan fyre så meget lort af, altså jeg kan jo ikke skære mine fødder af, de bliver nødt til at hænge ud over sengen. Nej, nu tror jeg, vi går i seng. Og så er mine fødder, hvor mine fødder er. Jeg har selvfølgelig også lige sat min bæltetasker fast med en lille karabin her. Så de kan ikke løbe med noget som helst, uden jeg bliver væk. Det kan jeg godt love jer for, fordi hvis de først begynder at rive den her, så får de hele tasten og mig med. De små indre, de kan bare komme ind. Okay, man skal heller ikke være så... Hvad hedder det ord, mamme? Und. Godnat. What the fuck? Morning already? Klokken 7:15. Hold da kære, jeg troede klokken var sådan noget 4 om natten. Jeg skulle lige til at sige... What? It was great. Der er kommet en ny makker dermed også. Good morning. Good morning. Vi skal ikke bare sådan stille, vi skal op og erobre verden. Okay, for rygende tur. Og så forlader vi toget. What, er vi de sidste? Vi har sovet alt for længe. Du har sovet alt for længe, Omme. Hvordan åbner den her? Wow. Man, you need the show. Kom så. Jeg kan slet ikke få øjne. Jeg har så meget søvn i øjenåren. Så har ondt i maven. Det er helt latterligt. Åh, så kæft, det er ondt. Det er kraftedeme en mops. Is there a toilet? For that, you need to ask the permission over there from the security guard. Jeg sidder her på toiletten og prøver at tjekke den her toiletrulle. Altså, nogen der har nogen bud på, hvad det her det kan være. Hvorfor er toiletrullen så gennemhakket, og hvad er det der? Altså, det er det klammeste nogensinde. Og jeg kan godt love jer for, at jeg har sat noget brug for toiletpapir. Ups! Så er det tid til rotterne, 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 rotterne. Altså det her, det er højdepunktet på Indien-turen, vil jeg bare lige sige. 20.000 rotter. Altså det er jo et af de mest beskidte væsener, vi har i Danmark, og hernede, der bønfælder det. Føj. Ej, det er lige der. Can you be friends with the rats? Nu skal du også spørgsmål. Det er rottetæmmet. Det er helt lyserødt. I'm in shock. Og det ligger altså også midt ude i ørkenen, det her. Der er virkelig varmt, og klokken er kun 9 om morgenen. Vi tog faktisk direkte herud, fordi vi tænkte midt på dagen, så er rotterne her nok ikke rigtige. Okay, nu skal jeg så holde øje. Hvornår er den første rot her? Mamme. Ja. Du må ikke have sko på dig ind. Alle har bare tær. Du skal gå i bare tær derinde og overvej lige, hvis rotterne de skider overalt. Der må jo lade grottelort derinde overalt. Nå, men ja. Smid skoene. Nu skal vi ind og tilbede os. De sjæler min sko, fordi de er så fine. Ej, der er nogen. Jeg kan se en. Kan du se en? Ja, der løber en helt derinde. Oppe af kanten, prøv at se. Ej, mamme, prøv at se der, mamme. Fy, den er død, den der. Ej, og en der. Den er sgu da død. Altså, er der overhovedet liv i den der? Ej, folk har mad med til dem. Jo, hej. Der er rotter over det hele. Ja, men jeg kan godt se det. Mamme, jeg træder på dig over det hele. Jeg brækker mig. Ej, mamme, hold da kæft. Ej. Mamme. Det er kramskum, sådan aldrig nogen sådan rotter og lignende. Chok. Kæft, jeg fik et chok med hende der skål, den røgte i min fod, så jeg troede, det var en rot, der løb over min fod. Ej, det er slet klamme, hvor jeg bare tager her. Beautiful, yeah. So sweet. Ej, skal jeg lige sådan en kæl for en rotte her? Prøv at skubbe ned i vandet. Det er kraftigt med ulækkert. Det er det ulækkerste, der nogensinde har gjort det her. Det er kraftigt med ulækkert. Det var også fandme hold i. Det kan jeg fandme lide, det der. Det var sat med i ånden. I have to show you something. You have to tell me. Kom, prøv lige at følge mig her. What is that? Boxen. What is that doing? Boxen. Og det kan godt være, at jeg ikke helt fanger deres rottetro, men ja, det er fuldstændig galt, Mathias, det her. Jeg har lige trådt i noget vådt. Det er rottepis. Ja, ja. Der er ingen tvivl. Det er rottepis. Jamen, selvfølgelig er det det. Altså, ja. Okay, for det ulækkert. Kom. Ja, thank you. Der lugter her. Og så er det her, de laver mad. Fordi jeg ser, hvor meget rottelort, der ligger dernede i. Food! Ja, kikachori, nice. Nice food. Mm, lækkert. Ej, hvor er det ulækkert, det her, de laver mad. Godt, vi sagde det her. Ah, don't understand. Kuchne, ej, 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 ej.
Det er så mærkeligt sted det her. Men de har det virkelig godt. Altså, de går bare og hygger. 25.000 rotter får mad, og folk kommer og selvbeder dem. Og altså, de tror, det er deres bedsteforældre. Jeg ved ikke, hvad der er blevet genfødt som rotter. Åh, det kommer nok tæt på. Det er satme heldigt, at jeg altid har et par handsker med, hvor jeg går. Så! Jeg bliver syg af det her, så mener jeg. Prøv så her. Ej, fuck, hvor nasty. Den var kraftigt lige ved at bide mig. Et var så rat. Prøv at se det her. Det var faktisk en rotte. Det var sgu ulækkert. Prøv at tænke, du er gået ind på deres allerhelligste sted, og så er der bare reddet rotterne rundt i hovedet. Jeg er faktisk skidt et langt stykke. Jeg vil brække mig. Den er ved at bide mig. Jeg samler den op, fordi jeg lige vil hilse på den. Det er sådan en almindelig jargon, man lige løfter den op. Hej hej. Et sekund ekstra havde holdt den rot der, og så har den angrebet mig. Så havde forrabi, så jeg var død og alt muligt. Hold da kæft, så bliver man sgu nødt til lige at sende en lille bøn op til Gud. Hvor heldig har man lov at være med det. Skyldes nok også kun, at jeg er sådan et sted som jeg er i dag. Et helligt tempel. Altså, det her er den eneste chance i mit liv, jeg har for at få taget selfie med en rotte. Det er kraftedeme en død rotte, der ligger deroppe. Ej, den ligger i nettet. Den er udmagret. Men venner, inden vi går videre med den her video, så skal vi simpelthen nu se, om vi godt kan få kommentarfeltet til at gå fuldstændig amok. Så derfor udlover vi simpelthen de her handsker her, som jeg akkurat lige har holdt en rotte med. En kæmpe, kæmpe giveaway. Du har mulighed for at vinde den ved kun at gøre én ting. Du skal kun gå ned og subscribe til vores YouTube-kanal og skrive rotte i kommentarfeltet. Du må skrive rotte alle de gange, du gerne vil, og lad os så lige se, hvor mange gange vi godt kan få skrevet rotte i det kommentarfelt. One second, I'm a... It was a rat. Onkel? Jeg har kræfter med ikke din onkel. Hello! Det her er virkelig, virkelig ulækkert. Det drøber ned her med et eller andet, der er fuldstændig gul. Og jeg håber virkelig ikke, at det er en masse rottetis. Men jeg kunne godt forestille mig, at det var det. Åh, hvor er det ulækkert. Han står bare i det. Ej, fordi det ser meget, de løber. Okay, hvorfor skummer det? Altså, det er 100% pisse, det der. I'm going hand. Mormor, kan vi ikke please lade være med at gå derind igen? Der lugter. Altså, jeg har seriøst ved at brække mig. Jeg er ved at gå til. Nej, det var nok rotter for i dag, tænker jeg. Føj. Det er altså tempelrottepis. Det er det klammeste nogensinde, det har jeg klammeserveret. Jeg har aldrig nogensinde oplevet noget så ulækkert. Money giver vinder. Money no. It's for me. Thank you very much. Hvor får man skyllet kadaveret? De små børn, de har fået 100 rubies på grund af, at de kom med en gave til mig. Jamen, så er det derfor, de blev ved med at følge efter mig og spørge, om jeg også ville give dem nogle penge. Jeg vidste det. Det er altid noget med Palo. Man skal aldrig give dem penge, fordi så begynder de først på det. Ej, mamma, ikke så meget. Det er svineri over for alle de lokale. De står og kigger på dig lige nu bag dig. Ej, jeg skal lige lidt mere. Jeg tror også, hvis jeg leger en ender, der kommer og skrubber mine fødder. Det er simpelthen for, det var det mest ulækre. Jeg fik sådan en hel kvalme i halsen. Jeg har sådan lyst til at gå ud og kaste op. Det mener jeg. Det er dybt seriøst, sådan jeg har det lige nu. Thank you. We don't have any money. You can say hi to the camera. Åh, det vil falde ned. Der skulle du vil falde ned. Det var fandme heldigt. Hov, min sko skulle da. Bye bye. Men til gengæld levede det op til forventningerne. Altså, der var rotter. Det må man give dem. Altså, hvad sygdom kan man sådan egentlig få? Rottesyndrom. Yes, let's go! Thank you. Så er ikke meget, jeg ser tilbage til dig, homie. Men egentlig vil jeg også have sagt for den her video, så tusind tak, fordi I gad os med. Jeg er fuldstændig rundt på gulvet efter den oplevelse. Det var faktisk derfor, vi kom til Indien. Fuldstændig worth it. Men husk at smide igennem et stort like og subscribe, hvis I kunne lide den her video. Og glæder jer til flere videoer fra Indien. Og ellers er der vist ikke så meget andet at sige, end vi ses bare i vores næste video. Adios!